En dreng, en nørd, alene og helt fortabt i en hård verden. Nå, lille Alfa. Ja, hvad så ingen venner var? Ingen venner var? Men han var ikke alene med det problem. Tykke fra klassen havde det også. Hvad så Tykke? Hvordan går det? Og hvad er du spillet med McDonald's med var Tykke? Nå, skal du ikke gerne lave noget til idræt, når jeg er så tyk, så det kan du ikke, Tykke! Alf vidste, hvad han skulle gøre. En pagt med Tykke vil gøre det hele meget nemmere. Hvad så Tykke? Mit navn er altså Tove. I skal ikke lave sådan en pagt, så vi begge to kan blive toppen. Jo, lad os gøre det. Styr på. Alene kunne de ikke klare det. Der måtte regler til. Et mål. En pagt. Første regel. Vi skal have aber. Nummer 2. Rigdom og magt. Nummer 3. Tal ikke til taberne. 4. Bliv stærkere og kønnere. Det sidste punkt. Bliv konge. Og pagten må ikke ophæves. Sådan gik det. Lavet af AATSL Production.